Der var nedrykningsdrama på menuen, da Esbjerg hjemme på Blue Water Arena søndag eftermiddag tog imod AGF i den første af deres playoff-kampe. Gæsterne fra Aarhus de kom med en håndfuld sejre i bagagen, men det var ikke til at se, at det var dem, der var det mest formstærke. Esbjerg startede klart bedst, allerede i det fjerde minut burde Jeppe Andersen helt klart have bragt hjemmeholdet foran. Jeg er utvivlom, selvom jeg er lidt, stadig lidt rusten, men den skal bare sparkes ind, så det den tager jeg 100%. Ja, en gigantisk mulighed, altså en drømmestart, der ikke blev til noget for Esbjerg. Men første halvleg var hjemmeholdet, de dominerede i store perioder og kom også frem til de pæneste muligheder. Masser af spil omkring fløjene, det ville Lars Lund gerne at have et indlæg ind til en fuldstændig blank Rubik Søler, men han forsøger altså at hælde på tværs, i stedet for at hælde på mål. Det er ikke sådan, at svenskerne ikke ved, hvor fri han er, og derfor så bliver det altså ikke til en decideret afslutning. Og kort efter, ja, så var Esbjerg som endte på spil igen. Ny mulighed til Rubik Søler, god redning af Jovanovic. Og så blev der også klirret inde på Stein efterfølgende. Men altså store muligheder for Esbjerg. De formåede bare ikke at score på dem, og det er altså et velkendt problem for Lars Lundin. Der er jo den her kliché, at man skal kende sin besøgstid. Det gjorde jeg ikke rigtigt i dag. Altså, hvor ærgerligt er det? Det er da rigtig ærgerligt. Et mål er altid godt at få. Vi har før haft svært ved at få den puttet ind i de gode perioder, det har jeg sagt før. Ja, det havde de altså svært ved, og til gengæld så gik de fra en god periode til lidt skidt en af slagsen. For 10 minutter før pausen, der fik Jeppe Andersen en advarsel, der sendte ham i karantæne til det omvendte opgør. Og 10 minutter efter pausen, ja, så gjorde vi til Palsom som en det samme to store profiler, som Esbjerg altså må undvære i det omvendte opgør. Efter pausen, ja, der var det altså AGF, der begyndte at sætte sig på sagerne, og de kom frem til lidt halve muligheder, som f.eks. her ved Morten Duncan Rasmussen, der ikke helt kommer frem til den. Det gjorde han her. Hans hovedstød manglede altså lige lidt snært, og Jeppe Andersen kunne stensikkert tage sig af lederet. Bundu blev sat på banen for AGF, og han kom frem til den her kæmpemæssige mulighed med godt 6 minutter tilbage på uret med fin redning af Jeppe Højbjerg. Det skulle jo ikke blive sidste gang, at Bundu fik en stor mulighed. For mens Esbjerg altså i overtiden pressede på for en scoring, så lykkedes det ikke med det, og AGF fik altså deres fjerde clean sheet i træk. Det er jo en klubrekord i den tid. Den bedste danske fodboldrække har været i Superligaen. Og så fik Bundu altså muligheden for at sikre sejren til AGF i overtiden. En kæmpe chance på en friløber, men han misbrugte angriberen, og derfor så endte det 0-0, og det er fuldstændig lige inden returkampen. Det er noget dårligt resultat for nogen hold. Altså, vi undgår, at de scorer et udbandmål, hvilket er rigtig vigtigt. Så altså, det er ikke dårligt for nogen af holdene. Altså, den her kamp, den er stadig 100% åben. Jeg glæder mig selvfølgelig til kampen. Vi skal ud og vise, at vi kan levere bedre, end vi gjorde i dag. Og hvis vi gør det, så vinder vi også. Ja, det bliver en helt tæt kamp, hvor der igen venter en krig. Og vi skal bevare roen og overblikket, skal det restituere godt, og så skal vi ud og håbe på, at der ligesom i sidste hjemmekamp kommer en 15-16.000 oceanianer, der kommer ud og sparker os frem. Kan de det, jamen, så har vi måske en lille fordel, men der venter stadigvæk et tæt opgør. FC København tog endnu en derbysejr, og Brøndby er nu uden sejr i parken siden september 2004. FC Midtjylland fik ørerne i maskinen i Haderslev, mens Lyngby vandt det nordsjællandske derby. Der var sikre sejre i Europa Playoff til OB og Randers. Viborg hentede en sikker 3-0-sejr over Horsens i Alka Superliga Playoff. Og så er spændingen total i returen efter 0-0 mellem Esbjerg og AGF. Guld og sølv er placeret, og så er kampen om bronzen igen fuldstændig åben efter FC Midtjyllands nederlag til SønderjyskE. Der er midtugerunde i Alka Superligaen, og det betyder, at du lige om lidt kan se FC Nordsjælland SønderjyskE her på kanalen. Og på TV3 Sport 2 kan du se Silkeborg OB i returopgøret i Europa Playoff. Umiddelbart efter kampen i Farum kan du se returopgøret i Alka Superliga Playoff mellem AC Horsens og Viborg. Og så kan du i morgen onsdag se det spændende opgør mellem AGF og Esbjerg. Torsdag tager Brøndby mod Lyngby. Det opgør kan du se på TV3 Plus og Viaplay. Det var alt for denne omgang rundt om runden. Se med igen i næste uge, hvor vi igen giver dig det komplette overblik over Alka Superligaen.